Så er jeg taget ud til Ketting Nord, og på mit første kast, der tog jeg faktisk den her. En lille fin ørred, hvad jeg går ud fra det er. Det ligner en havørred. Det er fint der. Han er godt nok lidt levelig, men jeg sætter den ud igen, den er lidt lille. Det er sådan en god fin ørred her. Den får lige lov til at komme ud igen. Sådan. Og væk fra den igen nu. Sikke en lille sød en. Ja, han svømmer derovre. Så kommer den over til mig igen. Ja. Smut hjem med dig, så er det bedste af i hvert fald.